Velkommen tilbage til kanalen her. Jeg hedder Dorte Bak. Og i dag skal det handle om strik. Jeg har lavet efterhånden flere forskellige videoer, som sådan er til dig, der er begynder eller gerne vil lære at strikke. Og videoen i dag er et rigtig fint sådan begynderprojekt. En karklud, som er perlestrikket. Og hvis du har lært at strikke retmasker og vrangmasker, så kan du strikke den her karklud, som jo er super anvendelig i dit daglige i dit hjem, og som er dekorativ og fin og kan laves lige præcis de farver, som du nu kan lide. Karkludene er strikket af bomuldsgarn, og der går lige præcis et nøgle til sådan en karklud her. Og de er super slidstærke og suger rigtig godt, og ja, jeg synes faktisk, de er rigtig søde at have liggende ved vasken. Og det gør det jo måske lidt sjovere at sidde med som projekt. Der ligger på kanalen både guides til, hvordan du slår masker op. Både sådan helt klassisk, bare med den samme opslagning hele vejen. Det er den rigtig begyndervenlige udgave. Jeg har også lavet en video med en guide til, hvordan du slår masker op, hvor de er strikket eller slået op som ret- og vrangmasker. Og du kan altså gøre begge dele for at lave de her klude. Du er ikke bundet af den teknik på nogen måde. Det, der er afgørende, det er egentlig bare, at du overholder mønstret, og det er meget nemt, for det er bare skiftevis fra række til række. Det viser jeg senere her i videoen. Først så vil jeg bare lige minde dig om, at du kan finde videoen med opslagning med ret og vrang, og lær at strikke retmasker, lær at strikke vrangmasker, hvordan du lukker masker af, og hvordan du hæfter snoren til sidst på dit arbejde. Så alt, hvad du skal kunne for at strikke den her klud, finder du altså guides til her på kanalen. Så langt, så godt. Det, du skal bruge for at strikke en karklud, det er som sagt et nøgle af bomuldsgarn. Jeg bruger garn fra Søstrene Grene. Det er fuldstændig ikke afgørende, hvor garnet kommer fra. Alle nøgler og bomuldsgarn, alle. I hvert fald mig bekendt, alle løber den samme længde, det vil sige, at der er det samme antal meter i et garnnøgle. Så det er et nøgle, der skal bruges. Jeg strikker med dobbelttråd, og det jeg gør, det er, at jeg tager den tråd, som der ligger yderst på garnet, altså den du kan få øje på med det blotte øje, og så prøver jeg forsigtigt at stikke fingrene ind i midten af i indermidten af nøglet, og sådan hive tråden ud. Hvis ikke jeg sådan lykkes med lige at finde enden, så tager jeg bare sådan den første klump af garn ud og finder den. Og så kan du simpelthen strikke med et nøgle på den måde. Så skal du bruge nogle strikkepinde i størrelse 4,5. Om det er lange strikkepinde eller rundpinde, du vender frem og tilbage, det bestemmer du også helt selv. Så skal du bruge en stoppenål til at slutte dit projekt af, og selvfølgelig en saks. Det er det. Se med her, hvor jeg viser dig, hvordan du strikker en perlestrikket karklud. Start med at fiske garnet ud fra midten af dit nøgle og find den yderste tråd også. Samle dem så og lav ligesom en længde, der svarer til 3 gange bredden af den karklud, som du gerne vil lave. Bredden på den færdige karklud er ca. 30 cm, så det vil altså sige ca. 90 cm, måske lidt mindre i længden, men det er omkring. Slå så dine masker op. Du skal slå 45 masker op på pinden 4,5. Her der slår jeg op i ret og vrang, men som sagt kan du også sagtens slå bare retmasker op, hvis det er det, du er fortrolig med. Når du har slået dine 45 masker op, så vend pindene, sådan så du ligesom vender arbejdet den modsatte vej, og tag garnet rundt om din pegefinger, altså det garn, der løber fra nøglet, ikke det korte stump, der er tilbage fra opslagningen. Den skal du bare lade hænge. Nu skal du så til at strikke ret og vrang og ret og vrang. Hvis du som mig har slået ret og vrangmasker op, så skal du være opmærksom på, hvor du skal starte. Når du kigger ned på dine masker, så kan du se, at retmaskerne ligner ligesom bare en lodret streg, hvor vrangmaskerne bliver brudt af en tværgående, sådan en perle. Hvis du har en perle til at begynde med, så skal du strikke en retmaske ned i perlen. Så du skal altså gøre det modsatte af, hvad maskerne viser for at opnå det her perlestrik.
Så her strikker jeg ret og rang og ret og rang, og det fortsætter jeg med pinden ud. Og så vender jeg arbejdet og gør det samme igen. Strikker det modsatte af, hvad maskerne viser. Fortsæt indtil du har næsten ikke noget til garn tilbage. Der skal være sådan, så du kan lægge garnet 4 gange over bredden af din karklud, og de 4 gange, det er nok garn til at få lukket arbejdet af og hæftet enderne med. Når du skal afslutte dit arbejde, så strikker du 2 masker på fuldstændig samme måde, som du har gjort hidtil, altså det modsatte af, hvad masken viser. Altså ret over en vrangmaske og vrang over en retmaske. Og når du har strikket de første 2 masker, så lukker du den først strikkede maske af ved at trække den ud over den anden. Så strikker du en maske mere og trækker den næste af, strikker en mere og trækker den næste af. Så på den måde fortsætter du, indtil du er helt hen ved enden, hvor du har en maske tilbage. Så klipper du garnet og trækker det faktisk bare igennem. På den måde så har du fået en fin afsluttende kant, og du står ligesom bare med dine 2 lange ender, som nu skal hæftes og klippes. Og så er din klud ellers klar til at blive lagt i blød eller taget i brug. Har gavn af den her video og synes, at det var et godt illustrativt indblik i at komme i gang. Hvis du er begynder strikker, hedder det. Hvis du er nybegynder som strikker og er kommet i gang med hjælp fra nogle af mine videoer, så lad mig det rigtig gerne vide. Jeg får hver uge mange beskeder fra jer, som har set de her lær at strikke retmasker og rangmasker. Og det er virkelig dejligt for mig at se, hvor mange der har glæde af at blive indlemmet i den her strikkeverden, som er så fuld af afslapning og hygge og produktion. Det er simpelthen bare fantastisk, at der er så mange, der finder glæden ved det. Hvis du er til mere og gerne vil have bygget lidt mere sådan konstruktion på og forståelsen for strikkeopskrifter, så har jeg jo min strikkeskole, som er et online forløb, som man gennemfører i sit helt eget tempo. Det er sådan et færdigt forløb, hvor man tager udgangspunkt i en meget begyndervenlig strikketrøje. Jeg kalder den chunky drømmesvitter. Det forløb samt et lidt mere avanceret med raglandudtagninger, altså de her skrå ærmeudtagninger, har jeg altså online forløb på, så dem finder du på min shop. Jeg lægger links ned i beskrivelsen, ligesom jeg også skriver maskeantal osv., så det skulle være lige til at gå til. Jeg håber, at du får rigtig god strikkelyst. Giv gerne like til den her video, hvis du synes om den, og så husk selvfølgelig at følge min kanal. Vi ses i næste video. Ha' det rigtig godt. Hej.